Du lytter til Linses Talkshow, nu som live podcast. Velkommen til Linses Talkshow podcast. Der sker det, er i hvert fald sket for mig, at jeg er blevet usynlig. Fordi stilladsarbejderne, de ser mig slet ikke. Der er ikke nogen, der fløjter eller, du ved, eller et eller andet. Vi har også glemt min hund Chino, min gamle hund Chino. Ikke én gang, men to gange har vi glemt Chino. Ja. Nej, så er der en, der siger, hvis er det hund? Og så kigger jeg så inde bag hende, og der er låst. Og masser af lys, der står Chino bare kigger. Ligesom, det gør I bare ikke igen. Han fik en guldkappe på. Jeg købte kostymer til hundene. Ja, og det var han ikke tilfreds med. Nej. Han er en lille smule Superman i dag, og han er skidesur over, han har den på. Det er, nej, det er sødt, fordi jeg plejer at være så glad, at han kom ind på scenen. Ja. Men Michael har skrevet alle dine bøger, ikke? Ja. Hvad skete der så op i dit hoved egentlig, da dit forlag ringede til dig og sagde, ved du hvad, kunne du ikke tænke dig at skrive en bog med Linse Kessler? Ja. Du må gerne være ærlig. Faktisk så ringede min redaktør, Mette Weide, så nu kan det godt lige være, at du skal holde fast i et eller andet, men nu så siger jeg et navn, Linse Kessler. Og så tænkte jeg, what? Gjorde du? Ja, det gjorde jeg. Og så vidste jeg selvfølgelig, at du havde store bryster, og jeg vidste, at du var søster til Mikkel. Jeg havde lavet en roman over Pusher-filmen, Pusher 1, og den lå så og var sådan en dørstopper ude på mobbers toilet. Det var jo også en skildring af Bryggen på det tidspunkt, altså 60'erne og 70'erne, som jo også var et hårdt sted at vokse op, ikke? Ja, det var fantastisk. Det var det sgu. Det var det. Hvad var det nu? Nu glemte jeg det. Jo, det var bare processen. Så er det at det her med, at når vi så sidder... Jeg ved, du har nogle sjove oplevelser nede fra mig. Ja, men det var en... Altså, det var... Det er noget med porter, jeg siger ikke mere. En dag, hvor der var hun så hjemme, og så sendte jeg hende en sms, om hun måske havde tid til bare lige at mødes en time, eller... Og så skrev hun, okay, men kun en time. Jeg kan ikke mere, ikke? Og så, så skrev jeg, super, så tager jeg et par porter med. Og så skrev hun noget, jubi, jeg har også nogle. Og så... Så er hun lige fresh. Hold kæft, hvor jeg græd, da vi lavede de der, den sidste del. Ja, du er også en følelsesen. Jamen, det var jo bare, ja, det var vildt. Ja. Ja. Men I havde også venskab, ikke? Jo. Ja. Jo. Det... Ja. Nå, du var sød, Mikael. Ja, altså, hvad hedder... på min smøg. Oha. Anyways, hvad hedder det? Og så, så snakkede vi om de der implantater. Michael, her! Grib! Og så kommer det bare flyvende igennem luften, som sådan en amerikansk fodbold. Ej, det kan jeg slet ikke huske, gør det. Og jeg greb den der og tænkte... Ej, der røg vores spørgsmål. Nå, for helvede, Michael. Ej, det var det, numrene var til. Er der nogen, der vil stille nogle spørgsmål? Kom. Må det være privat? Altså sådan, bor du ude i kolonihave, eller bor du i lejlighed? Jeg har lånt et kolonihavehus i 3 måneder. Nej, hvad er det tid? Hvor gammel er din hund? Og man kan se, at de vil egentlig bare gerne lige lufte sig hjem og have noget kaffe. Ikke? Jeg snakker så meget, det er så synd for folk. Og I godt vil være med i konkurrencen, og I kan vinde den her bog. Den meget omtalte bog. Meget omtalte bog. Ja. Det er Susie! Kom og vund. Yay, Susie! Ja, men vent lidt, fordi det bliver endnu billigere. Ja. Virkelig god salgstrategi. Bare med. Jo, det er fandme surt lige at have købt en hel masse. Og så går der lige lidt. Ja. Tak, fordi I kom. Tusind tak, fordi I kom. Skal vi lige give hinanden en hånd? Du lytter til Linses Talkshow. Nu som live podcast. Jeg deler alting. Man kan godt lige slippe en lille ven. Det er min lille bus. Bare en lille bitte en. Jeg spiser stadig bussemænder. Jeg har ikke skidt i bukserne, siden jeg var barn. Jeg elsker bussemænder. Hvornår har du haft en rigtig mand i dit liv? Er de ikke mega tunge at rende rundt med? Jeg har også bare sådan lyst til at vise det. Vi kan blive ved med at finde på noget her. Hvilken hurtigste knaller på nogen? Hænger
børn, det gør I. Jeg tror, jeg snart, vi har rundet det hele.